velkommen til endnu en omgang Ud i naturen. Vi er taget herud i dyrehaven for at se på en efterhånden næsten uddøde race herhjemme. Det er en race, som man før i tiden kunne møde overalt, men det er altså snart ved at være slut. Ja, sørme så. Ja, I har sikkert allerede gættet det. Det handler selvfølgelig om rygerne. Og ryger, det... Smager spændende. Ryger, det er altså ikke bare ryger. De kan være meget forskellige. Ja, både i udseende og adfærd. Og det allermest spændende ved rygeren, det... Lige et øjeblik. Jeg tror sørme allerede, der kommer en. Jeg gemmer mig lige. Som I kan se, at det er en han. Og han er så trukket herud i dyrehaven, fordi han sikkert ikke må ryge derhjemme, eller på jobbet, eller nogen andre steder. Prøv at se, hvor ivrig han er der. Ja, det er en ordentlig sug, de kan tage sådan nogle ryger der. Prøv at høre, hvordan han signalerer, det her er mit territorium, hold jer væk. Ude i parcelhuskvartererne, der kan man om aftenen høre rygerne stå ude på deres terrasser og kalde til hinanden på den her måde. Ja, han er ikke til at stå for vores lille fætter der, som han står der. Men nu må vi jo ikke glemme, at rygeren er et skadedyr. Så nu skal det blive spændende at se, om han opdager den fælde, vi har lavet. Det havde han ikke. Så kan han lære det, kan han. Nu kan han så få lov at lægge dernede i hullet og gase sig lidt. Ja. Man kan faktisk stadig være heldig at møde rygerne inde i byen. Sørme så, hvis man går ud sådan en sen aften og leder omkring ved cykelskuer eller i kælderskakter. Sådan hvor der er lidt læg, der kan de godt lide at samles og stå der og hoste og harter og hygge sig der. Det kan de godt lide. Men lige et øjeblik. Jeg tror sørme, der kommer en mere. Jeg gemmer mig lige. Som I kan se, at det er en yngre hund. Og hun er i løbetid. Det ser ud som om hun er løbet tør. Når rygerne løber tør, så skal man ikke gå for tæt på den. Så kan de godt blive aggressive og ret desperate. Ja, prøv at se, hvor effektivt hun afsøger området her. Hopla, der var hun heldig. Ja, det er mums for sådan en størrelse at finde sådan lidt skod der. Det kan de godt lide, ja. Ja, se, hvor hun glæder sig. Det ser ud som om det er en uden filter, hun har fundet. Det er i hvert fald stærkt tobak. Eller måske er der en hjort, der har tisset på det. Nu er vores ven fra før vågnet. Skal du have det? Så gælder det om at være hurtig. Det skal du bare tage. Det skal du bare. Det er fint. Så kan de lære det, kan de. Så kan de ligge og hygge sig dernede. Ja, som I kan se, er der både hunder og hanner og forskellige aldersgrupper. Men det allermest spændende ved rygeren som race, det er det. Lige et øjeblik. Hold da ferie. Se lige en krabat, der kommer der. Som I kan se, at det er en ældre han. Men det ser ud som om, han er blevet væk fra flokken. Det er så sjældent, de bliver så gamle. Sovs. Ja, det lyder lækkert. Nu skal det blive spændende at se, om han rammer fælden. Nå, han gik forbi. Så slap han med skrækken. Så kan vi jo bare håbe, at han rammer en af de mange landminer, vi har lagt herude i området. Hopla, så kan han lære det, kan han. Nå, men vi skal så småt til at runde af, og vi skal dække hullet til her, inden de begynder at parre sig dernede.
Det kan måske godt virke som en lidt hårdhændet behandling, men altså, de kan jo bare lade være. Og det er jo et frit land, vi lever i. Ja, sørger så. Ja, men tak for nu. I næste uge, der tager vi en tur på stranden. Så skal vi se, om vi kan få ramt på nogle overvægtige.